Fra Sydhavn må man kun køre 50 km/t, som I kan se. Jeg er en dræberbil. Hvad i alverden? Den gik i smadre, og alting døde. Indtil videre kom der kun en helikopter. Det var ikke nogen rigtig helikopter, men den kunne flyve. Kan vi vide, hvad det var? Kan vi vide, hvad det var? Den flyver lidt mod os. Hvad var det? Hold op, det var godt nok underligt. Det var lidt synd. Eller alligevel, skal I stå og glo? Ja. Jeg kan godt nok ikke se. Der var noget, der sidder nu. Ikke noget at se, kan jeg bare gå. Og du godeste, hvad der skete? Det er fandme, det er utroligt. Det er utroligt. Og nej, shady der. Bip, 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 bip. Beep beep. Beep beep. Beep beep. Beep beep. Beep beep. Beep beep. Jeg lever igen. Jeg ramte solen for mig. Jeg døde.